Okay, lige hvordan man får sin computer til at udføre divisionsalgoritmen. Hvis man er på Windows, så skal man først lige hente noget, der hedder TextLive. Det gør man inde på textlive.com. Nej, tug.org/textlive. Man kan lige google TextLive, og så henter man den her op med install til Windows. Det tager lidt tid at installere, men det fylder ikke særlig meget. Det kan godt tage en time at installere eller sådan noget. Men det må man lige gøre. Når man så installerer det burde ikke være svært. Så går man ind og downloader noget, der hedder Text Studio. Kan man også bare google. Og så trykker man bare download now. Det fylder lidt mere, men det tager ikke så lang tid at installere. Når man så har installeret det, så skulle der gerne komme sådan en lille ikon med ind til det her på ens skrivebord. Grunden til at man skal installere det første, det er fordi det er sådan en pakke, der gør at det her program det virker. Uden den første installation, så virker det her program ikke. Når man så har gjort det, så kan man åbne det op. Og første gang man åbner det, så ser det sådan her ud. Så trykker man her på New, så der kommer sådan en ny side op. Det næste man gør, det er så man lige går ind på Facebook. Og så går man ind på vores gruppe. Og der har jeg lagt sådan et dokument her, hvor der står nogle ting. Det er sådan set bare det kode, man skal bruge for at udføre divisionsalgoritmen. Så det kopierer man. Og så går man herind på sit blanke stykke papir og sætter det hele ind. Og det eneste man faktisk behøver at ændre, det er det her stykke kode, det der udfører divisionsalgoritmen. Her der står vars lige med lille sæt, store sæt. Det er bare den variabel, man arbejder med. Så hvis man har et polynomium, som for eksempel ser sådan her ud, der har jeg bare variablen sæt, så siger jeg, at variablen den er sæt. Havde mit polynomium indeholdt x'er, så havde jeg skrevet lille x, store x, eller sådan set bare lille x, hvis det kun er små x'er, jeg bruger. Så det kan man ændre afhængig af sin variabel. Herinde, der indtaster man sit polynomie. Her der er et eksempel på et polynomie. Herinde, der indtaster man sin faktor. Det her det er et eksempel på den faktor, jeg har valgt. Og det man sådan set bare gør, det er, at man trykker på de to pile heroppe. Så siger man bare lige OK. Det kan godt være, at den spørger, om man vil gemme det et sted, så vælger man bare lige et sted. Det der sker, det er, så popper den op herude til højre. Divisionsalgoritmen. Ja. Man kan sætte lige det polynomium, man vil ind, og lige den faktor, man vil ind. Så kører den det igennem. Hvis man kun vil have nogle af trinene med, så skriver man i de her to firkantede klammer her, skriver man stage lige med 1 til, ja, hvor mange stadier man nu går op til. Så hvis jeg skriver 1, så kan I se, så viser den bare første trin. Hvis jeg skriver 2, så viser den anden trin. 3 og så videre. Jeg ved ikke om, ja, sådan her. Faktoren står derude, quotienten står deroppe, og resten står hernede. Så det burde være det. Hvis man sidder på MacBook, så er det lidt anderledes. Så går man ind og henter noget, der hedder skal vi sige, Text Shop hedder det. Så kommer man på den her hjemmeside. Så går man op i Optane, og nej, kan man ikke bare gå ned i bunden. Nej, op i Optane. Og så henter man den version herop, som der passer til ens system. Når man så har hentet det, så installerer man det, og så inde i ens programmer på sin MacBook, der er så noget, der hedder, skal jeg lige prøve på min egen. Der burde man få en mappe, der hedder Text eller sådan noget. Hvis man går ind i den, så er der et program, der hedder Text Shop. Det burde man bare kunne åbne op og indtaste koden, og så trykker man Typeset op i venstre hjørne. Og så kører den det, så er det præcis samme show. Så kommer der en PDF-fil frem, hvor ens divisionsalgoritme kommer. Okay, ellers må jeg lige skrive, hvis der er et problem med det.